Go! Albuerne ind til kroppen, Kim. Og hvem coacher? Eksploder. Godt, Holmes. Ja. Flot det der. Kim, eksploder. Kim, arbejde. Bliv ved. Fortsæt. Prøv at lukke ham ned, og så se om du kan spænde ham rundt. Ja. Ja, sådan der. Flot det der, Alex. Rigtig godt, Holmes. Lækkert. Kim, arbejde. Bum ham fremad, han må ikke have lov at ligge stille. Bliv ved. Ja. Stak ham. Væk på ham. Læg Ja. pres på ham. Ja, Holmes, bliv ved. Arbejde. Ikke stræk. Ikke slem ham. Sådan der. Ikke tvang. Sådan, ja, Holmes. Stak ham, Kim. Læg pres på ham. Det er godt, Holmes. Stadigvæk ikke slem ham. Arbejde på den triangle. Kom bare. Begge. Kim. Godt, ja. Længere op med benet. Længere op. Så har du På ham. hans knæ, og så pres det i gulvet. Begge dine hænder på hans venstre knæ. Godt, Holmes. Kim, så rejs dig op, så samle ham op, men ikke slæb ham. Op og stå. Samle ham op. Det kan du godt. Kom nu, pres det knæ der i gulvet. Det knæ der er tættest ved dit øre, det skal i gulvet. Kom så. Så passerer du. Stak ham. Han skal have knæet helt op til øret. Du er nødt til at gå omkring ham. Med din højre hånd få fat i hans revers. Og så med din venstre tager du fat i hans bukser. Godt, Holmes. Lige over ved rygsøjlen. Bliv ved at arbejde. Passer. Jeg kan ikke se, om han har en armbar der, men du må stakke ham, hvis han har. Så træk din albu ud. Kim, du skal til at gøre noget nu. Den albu, den skal ud. Du skal passere. Bliv ved at holde ham, Holmes. Kim. Arbejde. Bare flå dig ud, eksploder ud det der. Så skidt med teknikken, sådan der. Og så passer. Yes. Det er godt. Kim, Lige der. tag fat i hans revers, og så læg det ind over halsen, og så lav thrusting choke. Det skal du ikke gøre lige om det skal du nu. Det er godt, Holmes. Yes. Rejs dig op. Ja. Pas på din højre arm. Godt, Holmes. Lækkert. Yes.